Hej alle sammen. Det her det bliver lige en hurtig video. Det er derfor også at kameraet er mega dårligt og sådan noget. Jeg filmer bare lige det her på min computer. Jeg vil egentlig bare fortælle, at jeg laver en Q&A. Så hvis I har nogle spørgsmål om kanalen, om min video eller bare om mig, så skriv dem ned i kommentaren, og så ser jeg på, om jeg vil svare på dem.